Til den her video. De laver et eller andet yoga, halløj, og så alt muligt andet. Ja, de laver et eller andet lege. Det forfrisker ens hjerne. Ham. Jeg er faktisk ikke. Du skal være med. Ham. Er det godt? Og så går vi lige op til ham. Simon, du skulle sgu da ikke op med. Og nu skal vi ikke. De er sygt. Så laver de slåskamp. Nej. Okay, godt så. Vi er videre til yoga. Kan jeg ikke? Min telefon holder ud. Bare abonner på Snapchat 216 net. Ja, det er også. Nå, jeg vil vise dig. Altså, Og vi er lige kommet på vores hold, og vi har lært lidt af vores serie. Vil I se? Ja. ja. Jeg ved ikke, hvad de laver. Næh. Abonner 216 net. Altså for sidste gang, Snapchat 216 net. Vi ses.